Hej YouTube. Nu spiller vi noget survival. Hold kæft. Nej, jeg kan ikke stå på dig. Hey. Au. En pil. Vær med i faction. Ja, han skal. Vi venter lige på ham. Der er lige noget træ. Jeg hugger lige noget træ. Hvis der er noget træ. Det er bare min lorte hunde, der kører. Hey, godt kæft mig, hunden. TP herhen. Der er en kylling. Au! Kom på den fucking kylling, mand. Au. Sej med den. Vi skal altså ikke kæmpe til døden. Du skal kilde til døden. Og en gris. Du skal blive kildet. Jeg er med. Jeg kan ikke slå ham. Okay, der er træ. Det kan jeg godt. Træ deroppe. Der er træ. Hvad har jeg gjort dig? Deroppe, helt op. Hvad har jeg gjort? Du slog mig ihjel. Hvad så? Kan dit liv ikke bare give af? Så står Jeg går jeg lige hen og hugger lidt træ, ikke? Kom. Hvis han stopper med at drikke mig. Fucking bitch, mand. Der er et træ oppe på bakken også. Jeg er ligeglad. Se nu Er I hjem. der? Sådan der. Hey, giv mig mine ting. Nu har jeg mine ting, det så jeg selv. Så lige over, måske er en æble. Nej, det er ikke. Nå, hvor er du henne? I kommer tilbage til mig. Jeg går lige hen og hugger noget træ, og så slås de bare.